Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det lørdag, og ja, vi har en god nyhed, og det er jo, at Malle og Fie Svar er kommet, og de har ikke coronavirus, så det var så dejligt. Det var lidt hårdt at vente 48 timer på svaret, men nu kan vi åndlette op, at de er testet negativ. Og Brian er jo som sagt lige blevet opereret, vores 4. søn Brian. Han røg på Køge sygehus, fordi han pludselig havde en byld, der fik betændelse i. Der var på størrelse med 2 tennisbolde, så det har ikke været rart for ham. De er lige kommet her sammen med Holly, og vi skal passe Holly, så de kan komme og spise. Det har været hårdt for Nadia og Brian de sidste 2 døgn. Så se med på videoen her, hvad Brian siger om operationen. Er vi fri fra Køge sygehus? Hvordan gik det? Var det hårdt? Ja. Men alt gik godt med operationen og det? Ja, ja. Åh, det var godt. Det var også hårdt for dig at sidde og vente, ikke? Jo, det er sgu mange timer, vil jeg sige. Hvordan går det, Brian? Det går fint. Nå, det var synd for dig, du skulle alt det igennem. Er du helt sløv efter narkosen, eller er du okay? Jeg er helt okay. Du kan ikke mærke det nu, eller hvad? Ja, det var godt. Hej Holly, Silly. Kan I lige sige hej? Hej. Men Brian, det gik da også stærkt med, lige pludselig du skulle på Køge sygehus. Jeg blev ekspederet. Du gik jo først til egen læge, ikke? Ja, det var lige først, så blev jeg på 2 dage, så sådan her. Så fik på, på en uge, så blev det sådan her. Ja, Nadia, så havde han bygget på en størrelse med en tennisbold. Ja. 2? Ja. Og gjorde det ikke ondt, Brian? Jo, for fanden, jeg kunne lovligt godt. Forklarer de dig, hvordan du har fået det? Altså, så ikke det kommer igen? Nej, det kommer igen. Kommer det igen? Ja. Siger de det? Ja, nu sidst læge sagde, at det var måske var en usikker. Nå, jeg tænkte på, måske det kunne være, hvis man havde paramentose, at bakterierne kører rundt i blodbanen og gav byller. Jeg har ikke lyst til. Nå, okay. Overhovedet. Men det kan jeg jo heller ikke have, at det er lidt proces. Det kan jeg ikke have lyst til. Og man kan... Resten er ikke... Nå, okay. Det var kun det, der lå en ulykke, hvor nerven gik. Åh, så ved jeg ikke, hvordan du får det der, Brian, men... Min far havde det også. Det kan da godt være, der... Havde, jeg ved ikke, om han havde det på ryggen, og han havde noget spor inde i nakken og sådan. Sådan nogle byller? Jamen, det kan da godt være afligt. Det er ikke byller, det er fedtnud. Åh. Det er fedtnud, der går betændt i. Og så går det over i en by. Ej, det var gjort ondt, Brian. Og du kan ikke få dem væk. Nej, de skal opereres væk, ikke? Ja. Det er ikke sjovt. Nå, men Brian siger, at han ikke er paramentose, Nadia. Så det ikke er derfor. Nej, ja, det var meget, at han ikke har. Men Nadia, hvor sagde lægen om, altså, at det kan komme igen, og hvor det kommer fra? Ja, ja, det kan jo godt komme, da jeg havde det også for nogle år siden. Brian mener, det er afligt, fordi hans far havde det. Brian siger, hans far havde byller. Så det godt kan være en vis aflighed. Nej, ikke byller. Fedt. Nå, okay, men jeg synes bare, vi kalder det byller, kører vi ikke? Jo, det er det også. Det er jo fedt nu, når der går over i så er det også byller. Det er fedt, ja. Hvad vil du have, Brian? Vil du have en kop kaffe eller et glas cola? Og så kaffe. Jeg vil få kaffe. Så får du kaffe. Jeg kan godt forstå, at du ikke... Nej. Jeg vågner klokken 5 i morgen. Ja. Så jeg skal da lige ryge til jer, så har jeg råget halvdelen. Det skal jeg ikke. Jeg må ikke ryge mig. Nå, må man ikke det, når man skal have narkose? Så kan du ikke være sikker på målingen af... Jeg har sat kaffen. Ej, det vidste jeg da ikke. Jeg har sat kaffen til at koge, jeg har sat alt det var da godt, du ikke nåede at drikke og spise noget, fordi... Men altså... Så kunne du ikke komme i narkosebrænd, hvis du havde drukket eller spist. Så jeg tænker, man kan heller ikke helt over det. Du har lige siddet på hospitalet hele aften i går, så sætter du dig til at ryge, når du vågner. Nå. Og han har først fortalt mig det, efter han er blevet røget. Nå, han havde røget, det har du ikke sagt til lægen, Brian? Nej. Nå, men det er heldigvis, at du vågner op af narkosen. Jeg røg hun her. Så okay. Han har ikke fortalt mig, at han har røget. Så opdagede jeg det. Hvad kan der ske ved det? Jeg ved ikke. Jeg troede kun, at man ikke må spise eller drikke, Nadia. Jeg troede ikke, at røg kunne påvirke det. Jeg tror, at man må ikke brække sig, når man er brugt. Nej, okay. Det er det, Brian siger, at han må ikke ryge, og han er kommet til at ryge, han har ikke sagt det til lægen. Nej, det ved jeg, jeg hørte det godt. Ja. Men jeg tror, at det var noget med at spise og drikke. Nej, det er fordi,
De monitorerer jo iltmætningen i blodet, og når man har røget, så kan du ikke være sikker på den måling. Fordi okay. den er også målet på, på kul. Så det kan gå galt, faktisk? Det må du ikke gøre mere så, Brian. Ja. Det er farligt, siger lægen. Ej, man må hellere passe på jo, fordi det er jo ikke helt ufarligt at komme i narkose, vel? Nej, det er det da bestemt ikke. Så hvis man skal kunne monitorere rigtigt, så skal man holde sig fra de ting der. Ja, men jeg må ærlig indrømme, nu ryger jeg jo ikke selv, men jeg vidste simpelthen ikke, det med røg. Hvis jeg kommer i narkose, ja. Så kan jeg på. Jeg synes lige, jeg var kommet væk. Ja. Jeg har ikke overrøret. Når du kunne slet ikke huske, at du, eller du tænkte, det gik så stærkt. Jamen nu ligger du til at sove, og så kender jeg på dig, når du skal gå. Det følte mig så. Ja. Men du var skæg og sådan. Ja, men du var ikke nervøs for at komme i narkose? Nej. Nej. Jeg tænkte kun på at holde væk. Du tænkte kun, du havde så ondt, eller hvad? Jeg havde ikke ondt, når man går over og skubber bilen. Hvad, har du ikke fået sådan en antibiotika, tænker jeg, hvis der har været betændelse i? Nej. Nej, okay. Ikke den her. Det gjorde jeg ikke. Ja. Det ved jeg, man kan få også, hvis man har tandbylder og sådan noget. Det er ikke syd. Ah, okay. Det er stort. Så du skal til op igen til kontrol? Nej, det tror jeg. Nej. Så kan du prøve til at gå galt, ikke? Ja. Men det skal helt nede fra. Åh. Det skal... Hej, Holly. Det skal jo være, så skruer de to gange om dagen. Okay. Og det er jo sådan noget med, at jeg går i bad om morgenen, ikke? Der var arbejde, og så går jeg i bad, når jeg er færdig med arbejde. Ja. Så bliver jeg spuglet godt. Så du kan godt komme på arbejde på mandag? Ja, det er fint. Ja. Ja, det er jo ikke. Ja, du sidder og lader bilen, men du slæber måske... Ja, jeg skal være arbejde. Ja, du skal jo køre og lade bilen, ikke? Og læse beton af og sådan noget. Ja, men det er jo lade bilen, der gør det, selvfølgelig. Ja, du slæber... Det var bare tryk på knappen. Ja. Jeg ikke også skovler. Nej. Jamen, det er jo fint, du kan passe dit arbejde stadigvæk. Ja. Selvom du har gået det her igennem, ikke? Jeg var da lidt bekymret for dig. Den er altid, du sagde, men nu skal vi tage på kø 7, siger lægen, og nu skal Brian operere sig. Ja. Og mig og Thomas sagde, men det er nok bare lokal bedøvelse. Så hørte vi, at du skulle i narkose, og så blev vi faktisk lidt bekymret. Ja, det svinger mellem lokal bedøvelse og narkose. Ja. Så stor den lige om der. Ja. Hvor stor den var? Det er helt blevet. Ja, okay. Det var noget med 2 tennisbolde så meget. Ja, den er for stor. Ja, det vil nok også gå på dig, tror du ikke? Det er voldsomt, at det er brugt. Så stærkt det går. Ja, jeg ved ikke. Det er på en uge, så ser man op sådan her. Ja. Ja, jeg ved. Og så lige på 2 dage, så ser vi lige et stort så stort. Den sidder og spænder lidt, ikke? Ja, du skal op i bilen, ikke? Ja. Altså, en halvhøjt op, eller 4 minutter op. Ja. Altså, lastbilen må du lige sige, ikke? Ja, lastbilen er 4 minutter op. Ja. Det er ikke det, der. Nej, jeg snakker. Kan du godt tisse sådan noget, Brian? Ja, det var lige noget, tror jeg ikke. Så skulle jeg skulle tisse, inden jeg kørte derfra. Ja, vi har jo ikke vel fortælle på videoen, hvor den sad henne. Vi har bare sagt, men det har du lige selv sagt nu. Ja. Jamen, Brian, han tager det ikke så tungt. Kan du fortælle, hvor den sidder henne, Brian? Ja, den sidder ikke det sidste. Nej. Den sidder her. Den sidder faktisk på lysken. Nå, lysken. Og jeg troede faktisk, det var... Det er fordi, jeg helt sådan har sagt, det er her. Nu er kanten af håret. Ja. Det er godt, det overstod, Brian. Men det er jo ikke en kvinde, der er så fred. Hva? Og det sidste, der kom, det var også en fælde. Var det ikke okay, Brian? Ja, jeg tror, det var godt, jeg sad der, den sidste, jeg kom fra Brian fandet mig. Hun kom fra USA. Forstod du ingenting? Jeg slet ikke forstod, hvor hun sagde, Brian. Hun sad bare og kiggede på mig. Nå, okay. Og hun snakkede ellers meget fint dansk, synes jeg. Kunne du ikke forstå, hvad hun sagde? Ja, Brian hører så dårligt forvejen, så hvis de har lidt accent, så kan han slet ikke høre det. Nå, så er det godt, du har Nadia med til år selv. Nå. Nu kan I få lidt kaffe. Vil du ikke have en chokolade, Brian, her? Du har da ikke fået mad, har du? Hvor må du? Jeg har fået kartofler med skysovs og kylling. Ej. Og rabarberkompot. Nej, det var hembærmus. Og hembærmus. Ja, ja, ja. Og det var rabarberkompot til din kylling. Ja. Ej, men fik du ikke noget, Nadia? Nej. Nej, det må man ikke på suse. Det er noget med pårørende, ikke må få. Jeg har lige været faktisk kondi. Ej, Nadia, så må du være så sulten. Da du var indlagt, fik du også
en masse til morgenmad der, da du var indlagt med din astma. Kan ja. Du huske det? Jo. Og I måtte vist ikke få noget rigtigt. Nej, der var jo så meget, så, fik... du ikke selv kunne spise det. Ja, ja, men det er rigtigt, der er nogle regler for pårørende, ikke må få mad. Mm. Er det kun den, der er indlagt? Jeg troede, at man ikke får det. Jeg skal. Eller hvor man bestiller for min nye kort. Åh, så kom Nadia bare. Ja? Jeg får fuldstændig selv bestemt, hvad du vil have. Nå, Carla kommer med bamsen. Så kom med den. Tjek den. Tjens jer. Nå, kan jeg få taget have en dag for folk, der skal være på hospitalet i længere tid? Ja. Jamen, der er faktisk ikke noget værre, end at være på hospitalet, vel? Det er faktisk virkelig røgsygt. Ja, så er man bare... Vi har været der i døgn nærmest, ikke? Ja. Altså, det fortsætter, at der er indlagt i flere dage. Må være forfærdeligt. Jeg får virkelig halvt af for Nej, det ser også lige snart, du har vågnet, når kosen sagde, at jeg vil hjem. Ja, du har ikke kommet hurtigt nok ud. Men det måtte jo selvfølgelig ikke for lægen. Man skal jo lige kunne køre bilen hjem. Altså... Jeg gik så lige yderligere 4 timer, de sagde også. Ja. Og vi skal jo vende så. Ja. Sådan er det på et sygehus. Tak for tålmodigheden. Ja. Hvordan gik det med at sove, Simone? Hov, var Vega der? Ja. Og sidste ting, jeg skal høre, var du bekymret for din far? Nej. Okay. Vi ses nu, det. Vi ses. Pas på min kone. Jeg skal nok passe på hende. Skal jeg hente hende, når vi har spist? Det kan du godt. Ja. Så må I have en god tur på restauranten, ikke? Ja, tak. Ses. Jeg tror, at pigerne hygger sig med at spille, så jeg må hellere lade være forstyrret, og Holly virkede ikke specielt bekymret for sin far, så det var godt. Hun har så op af Simone en nat, og jeg tror, at Stine har sovet der sammen med Vega, som hun passer normalt i London. Vega og også i Danmark lige nu, den pige Stine normalt passer i London. Så jeg tror bare, at Holly har hygget sig ikke tænkt over, at sin far blev opereret, så det er jo dejligt. Lige om lidt til nat, jeg bryder nu at spise, og vi passer Holly, og ja, så er det jo godt. Tak fordi I så med på den her video, og tak, og vi ses igen i morgen.